Hej alle sammen, Bots333 her, og i dag er jeg tilbage med klip eller behold. Det er noget, jeg har købt en pakke Pokémon-kort her. Det skal jeg få øvrigt lige åbne. Væk med det. Ja. Kig her. Jeg kan de her OP-kort. Okay, jeg skal ramse dem lige op for jer. Jeg har fået en Mysticar Spoink. Den er faktisk meget fed, synes jeg. Den er helt mærkelig. Og så har jeg fået en Koffing. Og en Lavita, eller hvad det er. Så har jeg fået et trainerkort. Det her, det er virkelig... Jeg har fået Lugia. Og så har jeg fået en Warmadam. Så har jeg fået Braixen. Og så har jeg fået Corny. Corny. Og så har jeg fået Palucia. Det er dem, jeg har fået. Godt. Nu skal jeg så lige have dem alle sammen op her. Og så blander jeg dem lige. Godt. Prøv at se. Så blander jeg dem her. Godt. Og jeg ved ikke, hvad der er hvad. Lægger jeg dem herud. Og så, jeg ved ikke lige, hvad der sker for nogle af kortene. Der er bare en eller anden kontinens på pisseklamt. Det har jeg oplevet med et par andre, og det er mega klamt. Nå, lad os se. Så skal jeg vælge et par, eller 5 for at være præcis. Og ja, og undskyld ryggen med bordet, det var ikke lige vildt. Og så skal jeg så klippe dem af hår. Det bliver lidt smertefuldt, det gør. Jeg tager det her. Okay, hvad er det? Nej, det er Braixen. Pip. Virkelig rip. Det er Braixen. Nej. Undskyld pausen, jeg så en video igennem, og man kunne ikke se en skid af de kort, jeg viste. Ja. Nå, men jeg fik Braixen op, og det bliver lidt smertefuldt at klippe over, fordi det er faktisk en af mine yndlings-Pokémon af XY-serien. Ej, hvor gør det ondt bare at se. Ej, hvor gør det kan jeg ikke, det gør så ondt. Au. Det var ikke rart, det var bare det ikke. Nå, lad os gå videre. Okay, det er så egentlig ikke helt vildt, men det er Cortini, Cotterny. Jeg ved ikke, om I kan se det nu. Men i hvert fald, det er så lidt sjovt. Det gør bare så ondt. Jeg har brugt sådan 50-60 kroner på det her. Det gør så ondt. Nu har jeg gemt, eller smadret 2, nu vil jeg så gemme 2, og jeg vælger den her og den her. Jeg er ikke sikker, men et med det grønne slash, de virker bare lovende. Den her lægger jeg over til siden lige derovre, og så vender vi. Så skal jeg så smadre en, og så gemmer jeg en igen. Så tager jeg den her. Nej. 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 Nej.
undskyld det lige før, det var lige en lille tragedie. Det var virkelig sjovt, men det var bare så nederen. Nå, men nu er jeg så gemme en, og jeg vælger at gemme den her. Det vil sige, nu har jeg 2 tilbage smadret, og 2 tilbage ikke smadret. Chok. Forresten, jeg har lige været ude og købe dem her. Det tog lidt tid, jeg gik op lige efter skole. Jeg siger ikke hvor. Det at købe dem her for 50-60 kroner. Jeg fortæller ikke den rigtige noget agtigt pris, fordi så vil I bare finde ud af, hvor det er henne. Ja. Nå, men hvad for I skal kotte det? Det er spændende, ikke? Det her. Trainerboard. Nederen. Virkelig nederen. Trainerboard. Fedt. Jeg ved ikke helt, hvad det gør, så det er sådan... Giver mig decideret ikke lige frem tårer i øjnene. Så er jeg fucking nede. Altså, jeg har lige ribbet sådan 30 kroner her langt. Vil I have lidt sandwich? Okay, nu skal jeg så gemme det. Den her gemme. Ja, jeg giver en spoink. Spoink! Jeg elsker den. Den er så OP. Den er så død. Okay, så skal jeg så vælge en af de her 2. Hvilken skal jeg vælge? Hvilken skal jeg vælge? Nu er jeg klar til det hele spænding. Er I klar? Det er I nok. Nå, hvilken skal jeg cutte, og hvilken skal jeg beholde? Jeg vælger at cutte den der. Er I klar? Skal vi ikke også sige den anden? Nej. Det her. Jeg kan ikke finde ud af at udtale det, men... Minkino. Godt, skal jeg lave sandwichen anden? Ja, det gør jeg bare. Sandwich. Hold da, jeg tror ikke, den duer længere. Så vil jeg beholde det her. Nå, skal vi se, hvilke kort jeg har beholdt? Godt. Nu har jeg så de her kort. Og I får lov til at se, hvilke jeg har fået. Først, før jeg gør. Jeg ved ikke, om de vil... Undskyld. Om de vil rigtigt eller forkert. Nå, skal vi se, hvad jeg har fået? Jeg skal se. Lavita. Spoink. Nice. Yes! Lugia. Yes! Den beholder jeg. Og jeg har coffee. Meget god. Og så har jeg den her... Ja. Jeg vil sige mange tak, fordi I så med. I må meget gerne smide like nogle gange. Det er sagt bare, hvis I skal noget episode til hvorfor. Og ja, hvis I ikke har subscribet til min kanal nu, så må I gøre det. Det ligger lige oppe i hjørnet, eller i bunden. Det må I kunne være især på iPad, computer, telefon. Ja, og vi ses til næste gang. Bye bye.